før jeg startede i hjemmeplejen, der har jeg jo en lang række erfaringer fra andre brancher, blandt andet solarkæden Sunshine. Og der kan jeg jo lynhurtigt gå ind og se, hvad det er, at kunden har brug for, så vi bedst muligt kan hjælpe, altså hvis det er, at de skal hjælpe. Hej, hej. Var det ikke kvart over? Jensen. Nå, gør den noget? Nå, jamen, det ser ud til, at det går fint, hva' Jensen? Ikke med min gigt. Nej. Hvad er det, der lugter af, hva'? Holder han høns, eller hvad? Det er min mave, der ikke er jo. Jeg har ikke været på toilettet i 2 uger. Fint. Nu er det jo ikke samfundets skyld, at du skider i bukserne, vel? Så skal jeg hjælpe dig. Ja. Hey, hvad fanden er det, du laver? Prøver du på at slå ham ihjel, eller hvad? Vi må simpelthen ikke pakke de gamle ind i bed. Mange af dem, de har boet alene hele deres liv, så der kan vi jo ikke bare komme rendende ind og tørre dem i røven. Det kan simpelthen slå dem ihjel. Skal vi se, hvad der er? Prøv lige at komme og se det her. Hvad drikker Møller? Når man som mig er i servicebranchen, så er det jo vigtigt at sætte kræfterne ind, hvor at behovet det er størst. Hey Jensen, er du på skrump, eller hvad? Hvor gemmer du maden? Der er ikke noget, jeg har gigt. Jeg skal have hjælp til at købe mad. Jeg tror altså ikke, han har noget. Hvor dum tror I er, hva'? Han skider i bukserne, men han har ikke noget mad. Altså, Lis, jeg tror, vi har set nok. Pas lige på, jeg vil ikke have det der ind i bilen, så... Hvis de en gang har taget patten i munden, så slipper de den jo ikke igen.